Det foregår i en opgang i Trondheim i 60'erne. Ja. Og vi har 8 familier. Ja. Vil du prøve at fortælle lidt, fordi det er sikkert de færreste, der har nået at læse bogen. Vil du prøve at fortælle lidt, hvad det er for nogle familier? Og hvad det er for en opgang? Ja, jamen, må jeg først sige, at jeg elsker at skrive om familier. Det har jeg gjort i Berliner Popol-trilogien. Der handler jo alt om familiebånd. Familiebånd, der er gået i stykker. Familiebånd, man ikke vil vide af. Familiebånd, man ønsker, som er umulig at oprette fra scratch. Og også i min roman Arsniktårnet er der familie. Og jeg blev simpelthen aldrig lei af at skrive om det her, alle de her ulike familietyper. Og, for det findes ikke noget, som hedder en normal familie. Det findes altså ikke. Og hvis nogen siger, at jeg kommer fra en helt normal familie, så tænker jeg, her er der noget. Så alle familier har sin historie og sit indre liv, sine indre bånd og sine indre regler for, hvorledes man opfører sig. For eksempel, når jeg taler med min søster, så har jeg speciel måde at være på, speciel humor og jargon. Når jeg taler med min søn, så er den helt, på en helt anden måde, eller min far, min mor er død nu, men vi talte om helt specielle ting. Og det er jo derfor, det er så meget krævende med familieselskab. For så skal man have alle de her roller i hovedet og tænke, nej Gud, det kan jeg ikke sige til hende, og jeg kan ikke sige Gud, når jeg taler med min tante, og alt det her skal være i hovedet samtidig. Det er meget krævende. Og det er jo nok måske derfor, at det her med venner betyder mere og mere. For med venner kan man være sig selv helt dernede. Og så man ser jo, at venner fejrer jul sammen og tager på ferie sammen. Og, for det er så ukompliceret. Ja, men det har man jo også selv valgt. Ja, det har man jo. Men man vælger jo ikke at blive født ind i en familie. Nej, netop. For kuderne, de ligger jo der fra fødselen af. Ja. Og så jeg bliver aldrig træt af at skrive om familien. Så her, i Jeg skal gøre dig så lykkelig, så tænkte jeg, at jeg må have 8 familier. Jeg holder ikke med en. Så jeg har en opgang, en blokopgang i det her boligblok. En enkelt. Med 4 etager, med 4 familier, som bor mod hinanden i sine spejlvendte lejligheder. Og, og så er der 65. Og en tid, hvor familien og den, i dag kalder vi det jo kernefamilie. Mm. Dengang så var det helt normalt. Ja, det var den normale familiestruktur. Mm. Med mor og far og helst 2 børn. Det var det normalt. Mm. Hvis de fik 3, 4 og 5, så begyndte man at... Så var de nok færdige. Ja, der var et eller andet her. Og hvis de bare fik 1 barn, så var det også noget... Mm. Man skulle have 2 hver. Og en dreng og en pige. Helst, hvis man var rigtig heldig. og det er jo meget unge. Ja, det er jo faktisk noget, som jeg synes er helt utroligt, fordi når man læser om dem, altså i begyndelsen, da jeg læste bogen om de her familier og deres familiemønstre og de hjemmegående husmødre og de udarbejdende mænd, så troede jeg, at de var sådan et eller andet sted midt i 40'erne. Men efterhånden gik det over for mig, at de var jo 21. Ja, 21, 22, 23. Ja. Når man var igennem puberteten, og så var man sådan 18, 19, 20, så blev man gift. Og det sekund, man blev gift, så skulle man have på hat, så går med pipe og sin frakke. Og hustruerne, de skal gå i sådan flammede kjoler og raftsko, og de trædte umiddelbart ind i den her voksne rollen. For det var det, som var forventet af dem. Og umiddelbart, så skulle de indse ansvar med at holde hus og opdrage børn, og han skulle gå til sit arbejde. Det var meget rutinepræget. Og når han kom hjem, så skulle han have sin middagsmad stående på bordet, og så skulle han hvile. Og jeg var jo 8 år i 1965, og jeg kunne godt, jeg kan huske så godt, at den her periode, hvor alle de her fædrene skulle hvile, det var altså så kæmpe kedeligt. Altså, du voksede selv op i sådan en opgang? Ja, det gjorde jeg. Så jeg kunne bruge en hel del af mine egne minder. Lugterne, lyderne, stemningen, alt som var forudsigbart, at alt skede på den samme måde fra uge til uge. Men jeg kunne ikke bruge mine egne minder om, hvorledes det var at være voksen og have ansvar. Mm. Så der måtte jeg begynde helt på scratch.
Og det var en fantastisk rejse. Hvordan fandt du så ud af, hvordan det var at være voksen og have ansvar i 1965? Jeg startede først med det helt store bagtæppe fra hele verden. Ting, som havde sket i verden, det som var bagtæppe. Og så nærmede jeg mig langsomt helt ned til det her bordslag, som det er, jeg ved ikke, om det hedder det på dansk, men sådan bordslag, sådan ungdommens ene hjem, hvor man... Man betaler ja, et boligselskab. Penge, og, det er boligselskab. Så man ejer det sammen. Ja. Og så er jeg en hel del af... vi havde en år, som hedder Filmavisen. For alle havde jo ikke fjernsynsapparat. Så hvis man gik ikke biografen, så kom der inden filmen, så kom der en sådan... kabelkade, nyhedskabelkade. Ja, det havde vi i DSB Kino, kan jeg huske, da jeg var barn. Ja. Og der var det filmet fra hele landet, men også i Trondheim, så var det filmet fra Trondheim. Og der var det, så kunne man se en parti fra byen, og man kunne se dem gå og flanere med sine børnevogne, og ingen gravide. Man vidste sig ikke i byen med stor mave, det var helt uhørt. Men det er stadigvæk 65, altså. Ja, det er det. Du får det til at lyde, som om det er 25. Nej, men ting er sket så hurtigt, så hurtigt. Ja. Og når man så på den her filmavisen, så man... Det var altså, det ser ud som børn, som er forklædt som voksne. Det er så unge, og det går klædt som drenge på 22 år. Ja. Går klædt som voksne, men det ville jo ikke forekomme med, i det. Med blød hat og overfra. Ja. Og det tærer sig på en sådan lidt sådan ansvarsfuld måde, og de, som går med sine børn, de er meget modelige og højt med hang. Og så ser man også det her unge, som er ugifte. Det går 2-3 sammen. Med lidt kortere skørt, og det er helt super enkelt at se det sociologiske her. Og så læste jeg en hel del litteratur fra den periode, men det mest fantastiske, det var, når jeg opdagede dameblader, Allers Hjemme, Kvinder og Klæder, alt det her. Og dem er der ikke nemt at få fat i, fordi på antikvariaterne, Så ligger det bare i en dunge i et hjørne for 5 år styk. Og det er 1938 og 1961 om hinanden. Fordi mænd synes ikke noget om. De ser ikke værdien i det her. Det er selvfølgelig Donald Anders Anden og Fantomer, det hele fulde årgang, og man kan købe og sådan. Men damebladerne, så dem får den næsten gratis. Og det var en skatteskiste. Og læse alle de her brevkasse. Spørgsmålerne, som man tror det er slet ikke det er sandt, altså. Og samlivseksperter, og så læste jeg kærlighedsnovellerne, og man kommer langsomt ind i den mentaliteten, det var. Og jeg skaffede mig alle fjernsynsprogrammer, og fjernsynsudsendelser og radioudsendelser. Vi havde jo en kanal på fjernsyn, og en kanal på radio. Så når jeg gik op i trapperne, så var det jo nøjagtigt det samme program, som gik. hele. Og de, som havde fjernsyn, så var nøjagtigt det samme. Så man havde en meget sådan fælles referenceramme. Det var også, de bidrog også meget til en tryghed, som vi ikke forstod dengang, men som jeg nu kan se tilbage på. At gav en meget stor tryghed med, at vi har det der her til fælles. Men altså, de er jo... Også i din opgang der, så er det jo, det er jo mændene, der ser tv-avis, ikke? Det er mændene, der ser nyheder. Ja. Det interesserer kvinderne sig ikke for. Nej. Det er slet ikke deres verden. Og når jeg gik i arkiverne og fandt aviserne, så der var ikke noget stof, ingen ting for kvinder. Det fandtes ingenting om børn. Nej. Det var ikke noget strikopskrifter eller madskrifter, det var helt udelukket. Ja. Det handlede om, det var nyheder for mænd. Men man kan jo også sige, at de kvinder i den her opgang, altså de ville jo heller ikke læse avisen. Nu siger du, der stod ikke noget for dem, men de kunne jo sådan eventuelt også interessere sig for Vietnamkrigen, der var i fuld gang, ikke? Men det gør de jo overhovedet Nej, det var optaget af at holde trygheden indover hjemmet, indover i familien. Og jeg kan godt huske, at hvis det var nogen, som talte om Vietnamkrigen, så sagde min mor, jamen det snakker vi ikke om over maden. Jeg skal have været hyggeligt, jeg skal være kose os. Og heller ikke læreren på skolen ville tale om det. Så I sagde, nej, det skal ikke I tænke på. I er børn, I skal have jeres barndom. Og jeg er så glad for det, for vi fik virkelig have en barndom. Ja. Og vi var meget frie, for de voksne, de var jo ikke ret opsat af os. Vi var jo de voksnes ejendom. Og så længe vi holdt tiderne til mad og ind og i seng, og ikke ødelagde vores klæder, og fik gode karakterer på skolen, så var
rævende ligegyldigt for, det var, vi foretog os. Men altså, de kvinder i den her opgang, altså man må sige, at du skitserer det jo selv. Altså det, de går op i med børnene, det er de rene og pæne og ikke svarer igen. Ikke? Og ellers interesserer de sig faktisk kun for at gøre rent. Ikke? Ja. Og så hvad de andre siger om dem. Det er meget det er vigtigt, altså meget vigtigt. Ikke? Klæder skal være rene, sko skal være rene fra morgenen. Og man skal hænge sine tæpper ud hver fredag, så alle forstår, at her eller hun rengøring. Og det skal lugte sæbe, og den gulvklud skal lægges på matten udenfor, når man har vasket trappen og derinde, så man alle kan se, at her er der vasket. Jeg boede faktisk i USA i begyndelsen af 60'erne, og der kan jeg huske, at Ajax kom frem, at det, man reklamerede med, det var, at det lugtede rent. Ja, det er meget vigtigt. Skidt med, om det var rent, men det lugtede rent. Den hvide tornado. Ja, lige præcis. Ja. Og klær var meget vigtigt, for de skulle hænge ude, så alle kunne se dem. Og hvis man havde misfarvet noget, man var jo bare så ung, så man kunne jo komme en lille sok i sengtøjet, og hvis man misfarvede, så tørkede man det altså indendørs. Det var ikke ud, så alle kunne se det. Noget andet, de altså også gør utrolig meget, altså som virkelig gjorde dybt indtryk på mig, det var det, de vaskede deres trappeopgang hele tiden. Ja. Altså, de havde et religiøst forhold til, at trappeopgangen skulle være ren. Ja. Ja, det var, og så havde de det der med, at man måtte ikke vaske ind på den andens stykke trappe. Nej. For så var det ligesom, om man antydede, at den, der skulle passe den trappe, var en så og ikke gjorde det ordentligt. Ja, det var en direkte kritik. Ja. Og der var sådan en roman starter også. Fordi det handler så meget om vasking. Og det handler jo om, den starter med, at hun i stuen, eller helt første etage, you know. Hun har så godt et vand. Ja, hun har sådan dejligt og vand. Og det er fremdeles varmt, så det er fremdeles ganske rent. Så det kan tage lidt mere, og så vasker hun videre op til trappen til hun. Og så bliver det ballade. Og hun kommer ud og ser det her. Og det bliver bare lavet. Det skal man ikke gøre. Man kan jo godt se, at når de har så travlt med det der trappevask og alt andet, så har de jo ikke tid til at beskæftige sig med Vietnam. Nej, Vietnam har ingen plads. Nej. Ej heller børne. De skal gøre sine pligter, og ting skal gå som smurt liksom, på skinner i rutinerne. Og jeg kan huske min egen barndom, altså det var alle vinduer på hvid væg, og den her bøtte med vand, som stod, og våde sokker, når jeg gik over gulvet, så der var lige vasket. Og, der var meget gennemtræk. Og så var det, nej, ud mere, jeg vasker, ud. Og være ud til mindst klokken 3. Og vi kunne gøre, hvad vi ville. Og det gjorde vi altså. Så, og vi var frem og tilbage til lægen, og det var, vi brækkede alt. Og vi havde tollekniv og byggede huse i skoven. Og klatrede op på alle huse. Og levede et meget farligt liv altså. Ja. Men det var jo helt adskilt fra, fra de voksne. Ja. Totalt adskilt. Men altså, man får jo... Altså, jeg bliver nødt til at indrømme, at indimellem får jeg sådan nærmest åndenød af de her liv, meget, meget indelukkede liv, de her kvinder lever. Ja, men de er jo selv ganske tilfreds med dem. Ja, meget tilfreds. Ja. Men det bliver de jo ikke ved med at være, hvis den bog varede 5 år til. Hvad ville der så ske? Så ville de jo alle sammen råbe og skrige. Ja. Men, og det var jo meget forfærdeligt for mange af dem, for når feminismen blev indledet, så blev jo de her husmødre fortalt, at du er undertrykt. Ja. Du er undertrykt af din mand, og du har det helt forfærdeligt. Og, men det havde du jo ikke. Jeg faktisk, de har. Ikke? Det kan godt være, du ikke synes det. Ja, men det og jeg er helt klar over, at de ikke selv synes det. Men jeg synes, det må være verdens kedeligste liv, de lever. Det må jeg sige. Det synes jeg. Men det synes jeg ikke. Synes du ikke? Nej, det synes jeg ikke. Det er nok derfor, du er blevet forfatter, skal du se. Fordi du synes, det er smadret hyggeligt at bo i en opgang og kun gøre rent hele tiden. Ja, men jeg er virkelig husmor. Jeg elsker husarbejde, lave mad og sylte og... Og jeg kan faktisk godt lide at vaske også. Og ikke gulver. Jeg havde gulver. Men jeg kan godt lide. Så var du jo kommet helt til kort i den opgang. Jeg har et eget lille hus, som er meget rent og pænt. Jeg har ingen, som vasker for mig. Det gør jeg selv. Nej, det er nok... de har ikke noget sammenligningsgrundlag. Og det er nok derfor, det er meget tilfredse. Jo, sammenligningsgrundlaget er de andre koner i opgangen. Ja, de andre koner. Og så kan de tænke... Min mand er meget smukkere end hende, og min mand tjener lidt mere. Vi har støvsuger, det har de ikke. Og, så man måler lykke på en helt anden måde. Og hvis en børn får gode karakterer, så er det anerkendelse for moren. Og det er jo, hvis hendes mand siger til en anden mand, min kone lager så dejlig mad, så der kender hun det hjerte. Så hun sætter sin
hendes yrkestolthed i at være husmor, den er meget høj. Mm. Meget høj. Og hun kender ikke, at det arbejde, hun gør, er mindre vigtigt end noget som helst andet. Det gør hun ikke. Nej, det har jeg jo tydeligt fornemmelse af. Men det, som er så interessant, synes jeg også, fordi det er jo dybt spændende, det er jo, at der er jo ikke nogen af dem, altså så vidt jeg kan se, som har nogen forestilling om noget andet. Der er en af mændene, de fleste af mændene ville dø, hvis deres koner begynder at gå på arbejde. Ja. Der er en af mændene, der faktisk godt kunne tænke sig, at hun kom lidt ud, blandt andet fordi så blev hun nødt til at shine sig op og kunne ikke gå rundt i en kittel hele dagen. Det gør vi jo ikke. Ja. Men hun vil da ikke på arbejde. Nej, hun har jo giftet sig for at slippe for at gå på arbejde. Hun har giftet sig for at blive frue. Ja, det har hun, og hun er uddannet frisør. Ja. Og hun klipper folk derhjemme og er hjemmepermanent på køkkenet. Og det flyder hår til hver tidspunkt på det gulv, mens de æder og det hele. Men han kunne gerne tænke sig, at hun startede igen i en salon som frisør. Så skulle han ordne det derhjemme, for han er oversætter og bøger, så han kunne fint ordne det hjemme. Ja. Der får hun en lille smule panik, så hun tænker, måske må jeg blive gravid igen, for at undgå det her altså. Så hun er meget ubekvem med det. Han er også den sidste, som går til sit arbejde på morgenen. Han går ikke før klokken 9:30. Så er den sidste mand ud. Yeah. Og, for det, og det er hun lidt flår over. Ja, det er hun. Yeah. For han ødelægger lidt for hele opgangen, fordi han kan godt lide, at mændene er væk. Og for så er det et kvindeliv derhjemme, som ikke har noget med mænd at gøre. Mændene kommer med bussen, alle ser, når bussen kommer, og så kommer mændene pilene, og så er det slut på at have det sjovt og læse ugeblader. Og drikke kaffe. Ja. Ja, og jeg kan så godt huske, at når alle de fædrene kom fra bussen, og tænkte jeg, oha, der kunne vi sætte os ned med vores lektier. For der var jo ingenting andet at gøre alligevel. Vi måtte være så stille og kedeligt. Ja, ja for det er kedeligt, når mændene er der. Ja, det var det. Ja. Ja. Og de forsøgte jo også, af alle sine kræfter, at opføre som voksne mænd. Ja. Så de skulle jo sidde og se nyheder om Vietnamkrigen, og måske har de lige stået udbygget hytte i træ. Men det kunne man ikke. Når man var, jeg kan godt huske, at der var en mand i en anden opgang, som gerne ville lege med os. Det var så underligt. Ja, det var også han kom og ville sparke bold med drengerne, og vi tænkte, hvad er det for et menneske? Sådan en gammel en på 21. Ja, vi ville jo ikke have noget med ham, men de voksne gør. Men altså, hvad man ellers kan sige, om jeg skal gøre dig så lykkelig, så vil jeg da sige en ting. Den tid kommer aldrig igen. Aldrig. Nej. Og det kan være, at du begræder det, men det gør jeg ikke. Men bogen er fin. Tak skal du have, Anne. Selv tak.